squash med courgetter, kan jeg bare have mange navne. Det er jo sådan en sommergræskar. Så det er en græskar type, hvor det så er frugtlænet her. Der sidder en lille blomst her, og nogen har også prøvet at få de der helt små courgetter, hvor der sidder en orange blomst. Men en fascinerende lille plante, som fylder meget lidt, og som giver et kæmpe udbytte. Man kan faktisk høste op til 50-60 og sådan nogle squash på en lille plante. Så de bliver simpelthen ved med at skyde og skyde og skyde. Det er vigtigt, at man stopper dem i tide, så de ikke bliver meget større end det her. For når vi åbner sådan en squash, så kan man godt se, at der begynder at være antegninger til kerner herinde. Og hvis man lader vokse større, jamen, så mister man det her saftige, og så får du nogle store kerner, og den bliver hård i skallen, og ikke så spændende at spise. Så det er sådan en plante, som man helst skal spise, hvor den har vokset lynhurtigt, så den er tyndskallet, har en masse vand i sig, og ikke for store kerner. Det er sådan lidt olieret, når man rører sådan en squash. Så når du tilbereder den eller spiser den rå, så kan den godt komme til at virke en anelse klistret. Vi er slet ikke ude i okra eller den, men der kommer sådan en anelse olieret af. Og de fleste kan bedst lide at spise den tilberedt, enten i en, måske i en æggekage eller stegt. Men den er også glimrende, og man får i alle raw food bar, vil du få den, i reddet tynde strimler, som en squash spaghetti. Også skal den ud til nogle små dips. Men squash, frugtlænet af en sommergræskar, som får sit grønne og gule, og som du kan, så man kan få hele året rundt, og som er en god grøn grøntsag. Velkommen.